Kom her, hjælp ham. Nej, spilles. Kom, Markus, bevægelse. Kom. Markus, du er nødt til at bevæge dig. Skyd, Mikkel! Og kør bare igen, Mikkel. Kom igen. Kom, tag løbet. Foran ham, Måns. Godt lavet. Og brug det, Mikkel. Kom igen, hallo. Kom nu igen, gutter. Kom nu op med hovedet. Videre, kom nu. Kom i vanvittig bevægelse og hjælp ham. Ikke lundt over, men gør dig fri. Godt lavet. Osman. Godt, Emil. Godt kigget. Kom Møller. Kom nu, Mikkel. Kom igen, Christian. Kom nu. Videre, drenge. Kom nu. Sofus er klar. Det er tredje gang, jeg stemmer. Kom, defensiv midtbane. Sofus, kom. Godt, det der safe. Sofus, det er centralt. Sofus, det er midt. Meget defensiv midt. Sofus. Godt, Mark. Kom igen, godt Osman. Mikkel, du er nødt til at tage det roligt. Du er nødt til at tage det roligt. Hvad så? Skid hul på ham. Det gør fint, så er det godt. Men her, hun er vand på. Så fald ned, Besser. Du følger bagrummet mod. Nej, kom nu, gå til ham. Nogen ved det. Sofus. Ja! Godt, skub i. Kom! Søg nu de bolde, drenge! Hey, Sofus! Kom ned igen. Kom, Sofus, kom. Mål! Hjem og forsvar. Nu! Hvad siger du, Sofus? Kan du løbe uden overhovedet? Gør det slet ikke ondt? Helt ærligt sagt. Krop, så tæt på! Kom, presse! Sidste gang mod jeg dækker, og man slet ikke kommer til bolden. Godt nok kæmpe, Mathias. Møller, hvor kigger du hen? Besser! Når han er derude, så må du lige løbe derned, ikke? Kom nu, sid nu tæt! Brug bevægelsen. Ikke blive ved med at søge bagrummene, når vi har bolden, ellers hjem. Kom, Christian. Ja. Kom safe! Hjem, Christian. Spille! Afvente.
Hele vejen. God bold. Det virker som om, han retter og sparer. Kom Mikkel, kom Mikkel. Hvor er det bare? Jeg tror, det var noget. Dommer, vi bytter lige en gang. Markus, kom en gang. Sådan. Hey. Kom. Byt der ind på underen, Sammy. Kom afsted, kom afsted. Kom. Altid, ham tager du. Godt skifte, Johannes. Kom, vi ved. Flot, Johannes. Kom så, Lå, vi bliver ved. Flot, Magnus. Mathias, kom lige, vi skifter lige en gang. Mathias, kom. Dommer, vi bytter også lige. Besser, kom en gang. Kom og tilbage. Og så Mikkel. Kom nu! Yes! Godt opfattet. Kom igen! Videre! Hurtigt! Op! Godt set. Spille. Godt. Kom så, Karl! Og bolden rigtig også, mand. Kom igen, Allerød! Kom nu! Videre, drenge. Kom så. Op med humøret, Allerød! Kom nu! Positiv! Kom! Så tæt! Kom, Møller, du lukker ham bare. Så skal I hjælpe ham! Åh, det der. Op, Rikke! Godt, Johannes! Træk i frispark. Det er tæt, gutter. Allerede tæt på en mand. Kom. Karl, ind og bland dig. Kom nu. Kom, hele vejen! Kom! Du er kørt! Hele vejen! Kør bare, altså. Du er hurtigere end dem. Du er hurtigere end dem, altså. Hvor er det flot. Hvor er det flot. Hvor er det flot. Flot, Alsted. Videre. Kom nu. Kraftedeme med godt mål, gutter. Virkelig stærk, Møller. Og Alsted. Kom nu, spille fremad! Sådan. Det er virkelig flot, gutter. Alsted, bare træk ind og hjælp. Kom. Spille! For helvede, mand! Godt, Alsted. Ja, flot, Olli. Ja, lækkert. Kom igen, Alsted. Kom. Der er ryg, Olli. Der er ryg. Hey. Stille og roligt, drenge. Oliver op igen. Jeg tror. Olli, der kommer hjælp. Johansson. Thomas. I stedet for bare at stå, I står i en ting. Enten så kan I Flot, Olli. Bare fald lidt ned. Bare fald lidt tilbage. Møller, sammen, hjælp ham. Ud af! Bare lad målmanden være. Det er også for fører. Hvor kan man spille ham? Godt kæmpet. Giver vi lige det sidste allerede. Kom nu! Hey, nu må ikke hive der. Han Vildt!
Kom, bliv ved. Tag en mand nu. Karl, bare træk ind og hjælp i midten. Karl, bare hjælpe over det hele. Godt, Christian. Kom nu, gutter. Kom nu, Allerød. Sådan, Mikkel. Kom. Ind i den. Godt nu. Kør bare, Johannes. Godt det der. Godt brugt, Krop. Godt, Alsted. Rigtig flot, Alsted. Godt, Alsted. Fremragende. Go. Hey, har vi sagt noget? Jeg siger bare, du har vinket. Andet ser jeg ikke, så vi skal stoppe spillet. Du har også bare vinket ordentligt. Hvem, mig? Jamen, jeg er sgu da ikke linjevogter. Jeg er træner ligesom dig. Normalt så vinker vi jo. Kom, fint, du gør det. Kom, Møller. Du ved, Møller. Ro på. Hen med dig, der foregår. Christian. Kom, Karl. Hey, kan gå til. Giv it, træk tilbage. Giv it. Okay, det passer nok nu. Og fremad. Kom afsted. Sådan, Christian. Frem, Emil. Med frem. Sid tæt på kroppen, drenge. Karl, rigtig side. Alsted, ryk længere op. Alsted, det kontra, han kommer nu. Godt, Olli. William, bare læg den hurtigt op til Alsted, hvis du var færdig i den. Hvor er det godt taget, William! Kom nu! Sådan, Karl! Johannes! Gå ordentligt ind i den! Rolig, William. Videre! Rolig. Halmstad over. Lykke! Kom fremad, Emil. Fremad. Møller. Sådan, Johannes! Tal sammen, drenge. AFK. Møller. Daddy. Dreng, jeg kan man tage fire på stedet. Godt, Oliver. Kom så, Karl. Klar, Møller. Godt overlevet, Møller. Kom videre. Vi skifter. Mathias, Alsted, kom. Kom lige væk i vejen! Kom, Mads. Karl, du må starte længere nede. Kom lige der. Kom så, Mathias. Tro på den. Eller skud, Godt, Mikkel.
Sådan.